Okay. Vi vil vise jer, hvordan man spiser chips. Altså, og det bliver sådan nogle billige nogen fra Netto. Rigtig flotte. De er fattige. Og først, så starter man sådan med at åbne, så du kan komme ind til indholdet. Så har vi vores forsøgskanin her. Vi ved helt, om vi kan holde til det. Ja. Og Så er du klar, Jonas? Så dernæst med ind. Er du klar? Åbne munden. Får du... Ordentligt. Okay. Får du chipsen til at føres ind i munden? Føles det sådan behageligt? Er det behageligt, Jonas? Er det behageligt at have den her? Det skal sådan være sexet, dejligt. Du skal bare slippe det. Bare slip det. Ikke spytte det, Jonas. Føl din indre. Du skal føle det. Føle din indre chips. Føl det, Jonas. Føl det for helvede. Der er lige en her. Der var slået for noget. Vi ses næste afsnit, hvor vi taster juice på mig.